skal vi til spydkast med et skumspyd, som svæver rigtig godt. Man kaster også her stående, altså uden tilløb, og bruger et målebånd, som ligger på gulvet. Det er 10 meter langt. Man kan enten lægge 2 målebånd i forlængelse af hinanden, eller man kan vælge at sige, at man måler 5 eller 10 meter ud bag ved målebåndet og lægger de antal meter til. Her har vi målt 5 meter ud. Stående kast, det ene ben lidt bag det andet. Sørg for at holde spydet pegende lige frem. Også under afviklingen. Og armen godt tilbage. Og så en kastevinkel på cirka 45 grader. Ja, du kan godt træde det ene ben lidt længere tilbage. Der. Og så pege lidt med en arm. Og så kaster du.